så er der krig, venner! Og det er der altså inde i den her Roblox Tycoon, hvor det gælder om for os at flække folk. Og allerede fra start er vi mega bagud! Fordi generalen, han har altså flækket 4.808 noobs! Og vi har ikke flækket nogen endnu. Amen altså! Hvis du skynder dig at like den her video og skrive, hvilken is du bedst kan lide lige nede i kommentarfeltet, så kan det være, at vi kan flække generalen lige oven i hovedet med en kold is og få flere kills end ham. Jeg ved ikke, hvorfor det overhovedet skulle hjælpe, men nu går vi i gang. Planning map, så det er vores map, det her. Her kan vi se alle vores strategier. Vi har vores gun hernede, og her, infanteriet. Okay, hvis vi trykker her, så kan vi altså vælge. Vi kan købe en riffelmand. Prøv at se vores riffelmand. Åh, han prøver altså at flække ham der nu. Åh, men han stak af. Nej, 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 nej. Det er også helt fatalt, det her. Vi er i krig, og vi har kun 230 moneters. Det er jo ikke engang nok til at betale for fællesskifterne om fredagen nede i kafeteriet, i krigskafeteriet. Det kan vi altså ikke have siddende på os. Jeg tror, det vi skal undgå, det er, at de her mænd kommer herned og rent faktisk går ind ad porten. Fordi kommer de ind i porten, så kommer de ind i... Jeg ved ikke, hvor de kommer ind. Det kan være, de kommer ind i madporten. Madkammeret. Herover der har vi en rød tank. Åh, 300 Robux for en rød tank. Vil det sige, at den så flækker folk, der kommer forbi os? Ved I hvad? Jeg lover, at det skal vi selvfølgelig nok tjekke ud i den her video. Men du er nødt til at se videoen helt til enden. Fordi hvis du ikke gør det, altså, så finder vi jo aldrig nogensinde ud af, om vi får den tank der. Vi kan også købe Captain America. Hvad koster Captain America? 450 Robux for Captain America. Okay. Vi er nødt til at finde ud af, hvad kan vi gøre her? Vi kan købe en kasse med ammunition her. Okay, den har jeg købt. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor jeg har købt den. Jeg ved ikke, om den er god. Det vi kan gøre her, ikke? Vi kan trykke, vi kan opgradere. Det koster 700 money, så opgradere ham her. Hallo? 700 monies, og lige nu, der prøver han at skyde jer. Okay, Robert, du må altså ikke skyde mine subscribers, mand. Det må du altså ikke. Seriøst, var der nogen af der blevet skudt derude? Var der det? Hvis der er nogen af der blevet skudt, så vil jeg gerne lige have, at I trykker på like-knappen, fordi så ved jeg, hvor mange der blev skudt. Og så kan vi trække ham i løn, ham her. Et eller andet bliver vi jo nødt til at gøre, ikke også? Men det vi skal have 700 monies, og som I kan se lige nu, er vi ikke så langt væk fra at have 700 monies, så kan vi opgradere ham her, som jo altså går og skyder på jer. Men vi har fået ham. Vi mangler 30 stakater. Skal vi lige kigge? Okay, nu kan vi opgradere ham. Lad os prøve at se. Upgrade. Så nu har vi opgraderet ham til en maskingeværsmand, ikke? Han hedder Thompson Gunner. Okay, Thompson, er det ikke bare mærket på gunnen, tror jeg? I don't know. Herovre kan vi købe en commando. Hvad koster en commando? 175 Robux. Jeg synes godt nok, der er mange ting herinde, der koster Robux her. Der er ikke så mange steder, jeg kan bygge noget. Altså ham herovre, ikke? Han koster nu 3.000 money så opgradere. Hvad hvis jeg køber et radiotelt? Halleluja, mand. Jeg har købt et radiotelt. Så nu kan jeg købe enten en radio eller et telt til såret. Men jeg regner ikke med, at han bliver såret, for han skyder bare på folk, og folk skyder ikke igen. Så ved I hvad? Vi køber en radio, så han kan snakke med sin mor hjemme i Danmark, ikke også? Så kan han lige sige, goddag, mor. Jeg har lige skudt alle alien subscriber. Og så tror jeg nok, han har stuerest. Det må man ikke. Ja, okay, der skød han en mere der. Sådan, det er godt det der. Det er godt. Flot, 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 flot. Så er det altså, det er dejligt det der. Hvad med en medic tent? Men hvad giver alle de her ting? Jeg er lidt i tvivl, fordi jeg køber jo alle dem her, ikke? Men hvad gør de? Infanteri? Okay, jeg kan købe en mere her. Ja, yes, så vi køber en for 20. Åh, vi har fået en ven mere herover til ham. Så 700 monies mere, så kan vi altså opgradere ham her også. Åh, det er godt. Jeg ved faktisk ikke, om de ting, vi køber her, har nogen sådan synderlig funktionel værdi, eller om det blot er kosmetisk. Det vi kunne gøre, det var, at vi kunne gå herned, og så kunne vi prøve at købe en tank hernede. Jeg ved jo ikke, om tanken den rent faktisk er noget værd. Der er også en tiger-tank herovre, vi kan købe sammen med vores venner. En tiger-tank! Nå, en tiger tank. Okay, jeg troede lige, det var en tiger ovenpå. Det havde altså været pænt bedst, vil jeg bare lige sige. 52 Robux for en tiger tank. Ved du hvad? Jeg tror faktisk godt, jeg kunne tænke mig at prøve den her. Jeg lovede jo, at vi skulle prøve nogle ting for Robux i den her video. Og jeg synes, den her kunne være rimelig sej. Lad os prøve at se. Så nu har vi en tank. Kan vi opgradere den videre, så kan det være, at vi kan give ham flere Robux, udvikleren. Det er ikke godt, det her. Captain America! Captain America! Ja, okay, jeg bliver nødt til at købe Captain America. Det skal vi ikke finde os i der. Captain America! Captain America! Du skal på aliens hold nu! 54 Robux for at få Captain America! Okay, Captain America! Så er det altså nu! Kom så! Nu skal du redde os! Captain America! Captain America! Sådan! Ja, yes, det er godt det der, det er godt det der. Det er godt! Han er mega skræk. Okay, vi er også nødt til at købe den her ned. Vi får jo mega bank af ham der.
Vi får jo mega bank af ham der. What? Selv med alle de her Robux-ting. Åh, nej. Nej, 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 nej. Hvordan skal vi nogensinde overleve? Nu har jeg også den her. Så skyd den dog. Så skyd den dog. Electrical lines. Sådan. Loud speaker. Det skal vi også. Så kan vi have fredagsfest herovre og sådan noget. Infanteri herovre. Det skal vi da også have. Vi kører lige sådan en gunner mere der. Sådan. Og festtelt herovre, du. En havepavillon. Men altså, nu går folk amok her igen her. Det kan jeg godt lide. Det kan jeg godt lide. Jeg synes, det er rigtig dejligt. Lad os prøve at se. Vi kan faktisk købe en machine gun herovre. Den koster 600. Det skal vi da have. En machine gun, man. Ej, hvor lækker. Lad os prøve at se. Så nu starter han med at skyde på dem her. Hvad hvis vi havde en flamethrower ting? Ej, vi bliver så fattige i det her spil. De er mega skrald indtil videre. Jeg bliver bare ved med at kaste Robux efter dem. Hvad med Commando herovre? Vi skal have dem alle sammen, du. Commando. Jeg skal også have Commando herovre. Så tager vi en Commando, og så tager vi flamethrower. Sådan, vi kan ikke opgradere dem med. Det ser ikke sådan ud. Uff. Men det er da rimelig cool. Prøv at se. Okay, Commandoen, han står bare derop, og så flækker han dem med sit gun. Åh, ja, det synes jeg er rigtig fint. Hvad med skin? Skal vi lige prøve at se? Åh, skin. Unlock Modern US Military. Så kan vi være det moderne USA. Lige nu kan vi være Allies. Åh, man, hvad er det der for nogle? Space Marines. Hvad unlocker vi den? Level 3 required. Okay. Hvad med dem her? Så har vi dem her på. Så er vi de allierede. Okay. Altså, det er da meget, det er da meget cool. Det er da slet ikke det. Jo, og der har vi en checkpoint gate. Det skal jeg da have. Hvad kan den så? Okay, jeg er sikker på, at den der lille pind, den nok skal stoppe folk. Jeg er sikker på, at så kører de ikke bare forbi. Det respekterer man, når man er i krig. Det kan jeg love dig for. Jeg er vel i krig med 17.000 kampvogne, men vi skal lige stoppe og vise vores pas herover og sygesikringskort, og lige skrive, hvor mange ting vi har med ind over grænsen her. Jeg er sikker på, at det respekterer folk. Nu kommer der altså racer. Det skal vi lige passe på med. Jeg må lige... Vi skal have flere vagter herover ved grænsebommen. Ja, lad os få et kaffebord, så de kan holde sig vågen, når der kommer folk. Det bliver vi altså nødt til. Lad os få et kaffebord her. Det bliver vi nødt til. Et watchtower. Det skal vi også have, ikke? Sådan en udkigstårn. Fedt. Infanteri. Ja, yes, det skal vi have. Der. Yes. Og en anti et eller andet. Anti. Small artilleri anti. Den har vi ikke råd til endnu, men den skal vi have. Jeg synes, som om vi kommer forbi. Det går ikke så godt for Alien Gaming. Men grænsebom, den virker jo ikke. Men grænsebom virker ikke. Nu kører vi den der. Sådan. Den skulle, kan den ikke flække? Kan den ikke flække nogle af de biler der? Please. Jo. Så flækker vi altså biler her. Tror jeg nok. Captain America, så er det nu. Sådan. Det er godt, det der. Det er godt, det der. Nej. Captain America! Det var 450 Robux ud af vinduet, mand. Og så har vi også købt noget mur, men skulle vi ikke bare bygge noget mur her? Det virker... Ej, det er helt forfærdeligt, det her. Det er slet ikke godt nok. Vi er slet ikke gode nok. De kommer jo igennem, de der. Okay, jeg skal i og med med raid nogen nu. Det kan jeg godt love jer for. Vi skal have nogle flere monies. Lad os prøve at se. Raid ended. Så tager vi... Jamen, han skulle være nem, ikke? Lad os prøve at se. Hvordan ved jeg, at han er nem? Er det, fordi han ikke har så meget, eller hvad? Okay, så lad os bare... Vi har 1000. Okay, så lad os sætte to af dem her afsted. De skulle være gode, eller hvad? De blev rimelig hurtigt skudt, eller hvad? Jamen, det er da fedt. Det er bare fedt. Ja, I er da virkelig gode, hva'? Skal vi så spare penge sammen her, eller hvad? Prøv, I kan se her. Jeg har 725 monies, men hvis vi skal have noget, der virkelig kan eller andet, så skal vi spare flere penge sammen. Og alle imens bliver vi bare totalt hullet af Sharky Nut op med 2942 kills, så vi har kun 55. Det er med tavlig. Jamen, jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal gribe det her an. Raid ended. Okay, så faldt vi ud af døde. Fedt. Og nu er det taget. Okay, der kom en penge tilbage. Det var da herligt. Jeg tror, vi bliver nødt til at opgradere lidt mere heroppe. Lad os se. Skal jeg flere en support herover? Sådan, 800 monies, du. Så er der support, du. Så er der support, boys. Vi har den her, der hedder Armor. Det koster 1500. Det har vi faktisk snart råd til. Kom så, giv mig nogle money, så vi kan købe den. Tak skal have. Jeg fik nogle monies. Så kører vi den her. Lad os bare se. Bye. Så nu har vi fået en Jeep. Han sidder en Jeep, ham der. Han skyder bare på dem. Det synes jeg faktisk er rigtig flot. Det synes jeg. Altså, man skal rose sine medarbejdere, ikke? Så gør de et bedre stykke arbejde, ikke? Så jeg roser mine folk. Det er flot dræbt, det der alle sammen. Det er nogle gode kills, I får. Dejlige headshots. Det er virkelig, virkelig flot. Ikke tortur. Men det er flot. Det er flot at drabe de der venner. Det er flot. Vi kan købe et armor herover. Det er sådan et sted, hvor man får ting, man kan skyde med normalt, ikke? Men det vil jeg sådan rigtig gerne have. Jeg vil gerne udvide anti herover, ikke?
Så nu har jeg noget, jeg kan købe her, som kan hjælpe os. Lad os se, for 900 monies kan vi få et lille artilleri. Dem har vi allerede nogen af, så det skal nok gå rigtig godt. Ah, der er faktisk råd til den. Super. Alt hjælper jo, som man siger, ikke? Så det er rigtig dejligt. Min strategi er lidt at udvide med så meget som muligt hele tiden. Fordi hver eneste gang, jeg køber noget nyt herinde, så er det som om, der kommer et lille nyt område, hvor jeg kan købe en mand eller hyre en mand til at stå og skyde. Og det synes jeg rigtig godt om. Men prøv at forestille dig, det her var skolen, ikke? Og du skulle til skolehjemssamtale, og dine forældre kommer over, og så siger din lærer, ja, Noah, han er altså ikke særlig god til at dræbe modstanderen. Han har kun 10 headshots, men alle de andre, de har 15 headshots. Hvad kan vi gøre ved det? Jeg tror, jeg ondte lyn med nok Noah. Han skal lidt mere til ekstra sniper-timer eller sådan noget. Det er lidt mærkeligt med det, men spillet går ud på, at vi skal nok modstanderen, ikke? Oh, en missilsilo herovre for 1000, men vi kan også få et checkpoint på. Et tjek på en bord. Ja. Så kan folk sidde herovre og drikke kaffe. Det er så kongefedt, man. De elsker bare at drikke kaffe, mine medarbejdere. Det gør de altså. Det er som om, det er det, de gør bedst, faktisk. Herovre har vi også en airfield wall, så vi kan rent faktisk få nogle fly herovre. Nice. Og så kan vi købe en missilsilo. Og herinde. Det er en atombombe. Hvad koster den? 409. Så har jeg brugt alle mine robux. Okay, men jeg skal ondt af lyn med at have en atombombe. Det kan jeg love dig for, du. Det skal jeg! Sådan, så har vi atombomben. Hvordan bruger vi den? Lad os se. Interact. Hvor vil jeg bruge den, ikke? Sådan. Så har jeg skudt atombomben afsted. Det synes jeg er flot. Hvor se! Vi flækkede bare alle. Jeg kan godt lide atombomben. Nu har jeg også købt en missile launcher her. Lad os prøve at se. Den kan man også skyde afsted. Det skal vi da også lige se, du. Ej, det er flot, det der. Om så døde de dernede. Sindssygt godt, mand. Sindssygt godt, dog. Er vores atombombe klar igen? Ja, så skal vi underlyde med at have en atombombe afsted, du. Fordi der er en derovre, der bliver hånet herovre. Den ses alle sammen, du. Ja. Sådan vinder man den, du. Jeg ligger med sådan en atombombe der. Der er også nogle barakker herinde. Så kan jeg købe senge. Ja. Betyder det, at vi snart kan købe nogle flere mænd herinde? Jeg synes, jeg løber lidt tør for mænd. Jeg kan købe en barak mere. Det er også rigtig flot og sådan noget, men det... Oh yes, machine gun herover. Så kan vi endelig få en ny mand herover. Machine gun manden her. 600 monies. Det skal vi lige have. Ej, nu kommer de underlyne med forbi her. Nej. Jeg vidste bare, jeg skulle... Der må vi fyre nogle missiler af. Det går simpelthen ikke, det der, de kommer igennem. Jamen, det er også fordi, jeg bruger alle mine penge på at købe ting, i stedet for at opgradere min mand, ikke? Jeg burde måske opgradere min mand. Der er et usynligt missil her. Kan vi skyde det afsted? Det virker ikke sådan. Hov, er det et luftskib, det der? Jeg har slet ikke set før nu. Ja. Det er så fint. Det er så fint. Okay, der kommer rimelig mange biler derovre. Jeg tror, det er lige vi er nødt til at skyde et missil afsted herovre. Sådan, afsted med den her nu. Ja. Sådan, så kan jeg love dig for. Så bliver de flækket, du. Ikke også? Se, champ. Og det var nok ærgerligt, hva'? Det var nok ærgerligt. Der døde alle dine ting, hva'? Nå, hvis han kommer med flere biler, så skyder vi da bare en atombombe afsted. Nå, du har flere biler. Okay. Men så tager vi lige atombomben, du. Intet problem, så tager vi lige atombomben. Atombomben kommer her. Ses. Sådan. Ses, du. Der kan du lære det, du. Kom atombomben. Farvel. Ses, du. Og en missil er snart klar igen, hvis han skulle komme med flere biler. Intet problem. Men vi bruger alle vores nyfundne penge på at opgradere alle de ting her. Nej. Kommer han nu igen, eller hvad? Kommer han ondt lyn med flere biler, du? Er det ham igen? Jeg tror, mit missil er klar igen, så jeg synes ikke, vi skal finde os i det. Så skyder jeg missilet stadig, ikke? Sådan, det er dog. Ses, du. Så kan jeg lære det, kan du. Ja, det er fint, det der. Bum. Nu er de her ondt lyn med igen. Atombombe, så håber jeg, du er klar, atombombe. Så kører vi, du. Afsted med atombomben. De skal ikke forbi. Afsted. Sådan, det er dog. Jeg tror lige nu har jeg købt alt på nær hovedkvarteret, som er lige her. Og så har vi den der enkelte ting, som koster Robux derovre, som vi ikke har købt endnu. Men lad os starte med hovedkvarteret. Jeg er ikke sikker på, at den der Robux-ting rent faktisk er pengene værd. Nu må vi se. Vi har et checkpoint herovre. Smukt, så har vi en wooden platform. Ja, alle mulige ting, som jeg selvfølgelig prøver at købe. Og jeg håber, at noget af det her, det kommer til at give os en fordel. Jeg tror det ikke, men nu må vi se. Hvem er det, der er nummer 1 heroppe lige nu? Det er Angie Gaming!
Så vi kunne jo godt prøve at opgradere tingene. Lad os se ham herovre, ikke? Han kan for 4.000 monies, så er han blevet bedre. Og for 7.000 monies kan han blive endnu bedre. Det kan jo godt være, det kommer til at hjælpe mod biler, for eksempel. Jeg ved det ikke. Vi kan godt bruge 7.000 på ham her. Hvordan? Så er han så stor. Okay. I fald. Men nu er den fuldt opgraderet, den her Mounted Cannon. Udover selvfølgelig at opgradere ham, så kunne vi jo også opgradere for eksempel nogle af dem her. Han koster 6.000 at opgradere ham her fuldstændigt. Det kunne også være, at vi skulle det. Okay. Det var ikke nok at opgradere en enkelt kanon. De der biler der, de giver os virkelig problemer. Come on. Missy. Yes. Nu opgraderer vi lige ham herovre. Lad os prøve at sige 6.000. Sådan. Så er han fuldt opgraderet ham her, ikke? Nu har vi da nogen. Nu har vi to, der er fuldt opgraderet. Hvad vi skal have? Endnu flere. Og så er det opgraderet til en Sherman tank. For god undskyld, lad os lige gå en runde og se, om vi har fået det hele. Jeg tror, vi har fået det hele. Men. Det kan jo godt være, at man har misset et eller andet. Det vil jeg da ikke afvise. Nej, vi har fået det hele. Det er fantastisk. Og det ser ud som om, der ikke rigtig er noget, der kan komme igennem vores base lige nu. Halleluja, mand.